en gang, hvor det var fredag, og der var Disney Show i fjernsynet, har Vilas besøg af sin moster og onkel og sin fætter Noah. De voksne laver mad og snakker. Vilas og Noah leger med Lego og venter på Disney Show. Noah synes, at når der var Disney Show, så skulle man også spise slik, men hjemme hos Vilas var det ikke altid, man fik lov. Mor, sagde Vilas. Han prøvede at sige det så sødt han overhovedet kunne. Må vi gerne få slik til Disney Show, men det synes, at mor ikke var nødvendigt. Der var dessert efter maden, sagde hun. Det måtte være nok.